Morten situationsfornemmelse, og han har absolut ingen. Ja, jeg vil jo godt have lov at sige et par ord til fødselaren. For det første vil jeg gerne komplimentere maden. Jeg har sjældent smagt så dejlige brune kartofler. Og kød, det smager måske ikke så godt igen, men det tror jeg egentlig ikke har så meget at gøre med, at det er noget dårligt kød eller noget. Der tror jeg, det er blevet tilberedt på en dårlig måde, og så er det blevet ødelagt på den måde, ikke? Men altså, nu er det Ole, vi er her for at fejre i dag, og jeg har jo kendt Ole, ja, siden vi var helt små. Vi har oplevet mange sjove ting sammen, Ole. For eksempel husker jeg, da jeg blev en 13-14 år, der lærte du mig jo at onanere, Ole. Og nu ved jeg faktisk, at Ole han stadig er en utrolig glad for at onanere. Fordi som man selv siger, altså, selvom man er gift, så kan man jo godt stadig have lyst til at se nogle film og kigge i nogle blade, og så spille pikken af en gang imellem, ikke? Og selvom Ole han jo har Helle, som han jo rent faktisk kan bolle med, så kan man jo nok godt nogle gange få lyst til noget lidt andet. Der tænker jeg på, at i filmene, der gør de jo nogle gange nogle ting, som de fleste normale piger ikke sådan rigtig har lyst til at gøre, ikke? Og sådan tror jeg helt bestemt, Helle har det. Er det ikke rigtigt, Helle? Jeg tror i hvert fald ikke, at Helle hun gider sådan nogle lidt vilde ting, som Ole han jo egentlig godt kunne tænke sig at prøve. Og så er det jo rart for Ole, at han sådan kan tage en film frem en gang imellem, og så spille pik selv, ikke? Nå, men i hvert fald, tillykke med dagen, Ole, og tak fordi vi måtte komme.